YouTube. Velkommen til episode 2 af Server Survival sammen med mig og en af mine venner. Hej Laura. Hej. Og der, ham her kender I nok godt. Hvad Frederik? Ja. Det er bare episode 3, men okay. Nej, episode 2, episode 2 virkede ikke. Jeg glemmer sin tid til, det er super. Catching, man. Det går rigtig godt. Næste tid. Og min video bliver kortere nu, for min YouTube kan ikke lide, at jeg har 25 minutter. Så det bliver til en 17 minutters episode. Og tiden starter nu. Sådan der. Så er der min telefon. Nej. Når det dig, der brænder. Ja. God start, ikke også? Dør i den der... Jeg vil dø i den der. Jamen, jeg var faktisk ved at dø. Ja, jeg tror det er, jeg holdt den der knap inde. Lol. Var det stod der mast, var? Nej, den er mest dig selv jo, så den lukker jo selv. Frederik. Jeg er ligeglad. Laura, smut. Hvad? Gå væk derfra. Så der. Og vi har nok set episode 1, og så kan jeg godt se, at det er det helt andet sted, det var dengang. Ja, fordi... Ja, det er lige meget. Og så se, det her er sukkerrørfarm, den er ikke færdig lang, men den giver rimelig god sukkerrør, som man kan se her. Ej, vi kan faktisk se det. Her giver den også rimelig godt. Næsten vokser helt fuld. Gulerødder, det er også meget. Kartofler. Det er for mig. Dag. Du mangler en farve. Frederik, vi holder faktisk lys herinde, vi gør. Nej, vi gør ej. Jo, fordi der spawnede en creeper tidligere i dag, og så sprang det helt lort i luften. Halvdelen af vores kise på i luften. De vokser stadig. Må være nok sammen. Jeg Ja, hader det at gå på solscenen. Bare hop. Skal det ikke være på 10 minutter? Jeg satte dem 13 minutter, for det kan godt køre. 15 minutter er det højeste, jeg kan køre åbenbart. Og det her, det er min, der er her. De ting her. Det her, det er bare ekstra. Laura, stop. Og det her, det er Frederiks. Ja, det er... Men det jeg har på faktisk 100 gange bedre, altså. Jeg kan lige vise jer min mobspawner. Og Laura, du kommer ikke med, fordi du ved, hvad jeg kan se. Åh. Jeg vil med. Nej, jeg holder i Laura. Det er fordi, at Lauras computer er lort til zombier. Se, spawner de her. Laura. Jeg ved, du vil med. Så falder de ned. Der Fald nu ned, zombie. Godt. Og så går de ned her. Op. Ned ad en trap her. Og EP'en kommer i beskrivelsen. Hvis nogen er i tvivl. Og så kommer han herned. Og så spawner så hernede. Så er der 2 slag, og så dør de. Nogle gange går det til længere tid, på grund af at det lægger eller noget. Det er fordi, han har en lort computer. Jeg har ikke en lort computer. Det sagde jeg heller ikke. Det tjekker lige noget. Hvor er du, Laura? Sted. Nej, væk. Jeg kan ikke se dig. Og det kan godt være, at min video stopper uden grund af måske, at den siger, at den ikke er med plads på computer, for jeg har ikke lige fået sat over til min ekstern harddisk endnu. Jamen, så klipper vi det bare. Og nu har jeg sikkert mange diamanter, vi har, og kul, og guld, og jern, og lapis og whetstone. Jeg tror mig og Frederik, vi brugte det mest tid på at mine. Kun for at komme level 30. Ja, faktisk. Jeg mangler faktisk kun et level. Hey, du skal vise dit sværd, din pickaxe. Det kan godt se mig. Nej, slet ikke. Jo, det kan vi godt. Og her, det her sværd fik jeg af et enchant med level 30, og en pickaxe fik jeg. Rockstar. Ja. Survival spawn, det bliver meget anderledes. Ja. Så spawner du her, og det er fuldstændig smadret. Det er træls. Giv videre. Laura kommer der ved. Giv Hvor videre. er I henne? Skriv hope, og så tryk på survival. Jeg kigger på dig. Ja, du har Laura.
Det kan jeg ikke. Du skriver H-U-B, og trykker du på den her blok, græsblok, der er der. Nå, hop. Bare sagt. Bag dig. Wow, hvorfor starter jeg på sådan et blok? Jeg tror, jeg siger, du skal passe på. Dag. Jeg ved, hvem der gjorde det. Slet ikke ham, der Frederik. Og det er den nye survival-sporen. Nej. En af jer, der kan lige hjælpe mig. Hvor blev jeg af? Nå, der. Hej. Hvordan kom du herop? Nå. Og se her. Jeg ligger på en 4. plads. Og Frederik ligger på en 2. plads. Jeg er ikke på 0. plads. Det kan jeg på en anden plads. Ja. Nej, jeg ligger på 3. plads. På hvad? I top 15. I power ting. Hvad skal man skrive? MC Top. Du skriver bare MC top, ja. Skråstrej MC Top. Ja, det tror jeg, hun havde regnet ud. Nej, bare. Hvordan? Ja, du skriver det bare uden mellemrum. Og Lav. i mining, der er jeg... What? Jeg er højere end alle dem her. Den højeste, jeg kan se lige nu, det er jo 101. Jeg er ikke på. Ja. Nej. Så er du ned. Laura, pas på. Pas på, for jeg kan høre som. Og hvis der ikke kan gentage sig en zombie, så er det på grund af, at Frederik han ikke har hestet i. Sorry. Du er ikke crash vel, Laura? Nej. Det er fordi, hun er langt væk fra os. Godt. Ja, de er døde nu. Nej! Hvem er ved at dø, så jeg kan tage tingene? Nå ja. Hvad skete der med Mikkel? Hej. Der står for, at du vil med noget af mine, tror jeg. Nej, jeg gider ikke. Jeg kan ikke nu. Nej, det er fordi du optager. Okay. Folk, hvis der er ude, der ser med, hvis der er nogen, der ser med. Tak I for må det. gerne lige skrive i beskrivelsen, om I synes, at vi skal bygge noget, eller om vi skal mine. Fordi der er nogen, der foretrækker mining, der er nogen, der hellere foretrækker at bygge. Var Enderman, det kunne du vist ikke, hva'? Frederik. Farvel. Frederik, man skruer lidt ned for din... Er det dig, Frederik, der står derovre? Jeg er også de eneste, der er inde på serveren. Jeg er lige bange. Nej, det er slet ikke mig. Det er Vi er de eneste inde på serveren. dejligt. Så skal man filme mere fred. Jeg ved, hvem der også har plantet den her crafting table. Nej. Og der er 4 minutter tilbage til videoen skal stoppe. No! Fuck YouTube, hvor hurtigt. Det 4 minutter og 37 sekunder. goddammit. Jeg er noget mine nu. Og jeg kan høre det ringetoner af. 20 minutter. Det er fordi min YouTube gider ikke downloade sådan nogle videoer. Downloade så lang tid, og der har jeg sat den til, den kunne. Hej, Creeper. Die. Hvor du henne? Christoffer, du må ikke ned af mine. Du må ikke komme ned af mine, så du falder ned og dør. Okay. Ja. Jeg har fundet, Laura tidligere, da jeg skulle ned i min sammen med Frederik, og så er der sådan et hul, falder jeg ned, direkte dør. Vi så der, Laura. Og godt tip, hvis I vil have rigtig meget XP, også at finde, hvad hedder det? Kul, redstone, diamant og emerald og alle de her ting, der løs. Nu når du siger diamant, så fund den igen. Laura, Ja. what are you doing? Don't know. I vil ikke vide, hvor mange diamanter jeg har fået. Jeg har ikke mere mad med. Det er jeg. Her, få noget mad her. Christoffer, et tilbage til dig. Okay. Tak, du må godt for det der. Fik Frederik i stedet for. Frederik, stop. Stop it. Nej! God! 3 minutter tilbage. Nej! Christoffer, du må ikke sige for dig. Jeg kan se zombie herfra. Ja, Laura, forstå. Jeg er på vej væk. gå tilbage. Godt, du var langt væk. Så vi kan høre, så er Laura meget hurtigt væk fra zombier af. Grunden af, at de Ja, crash. skal Jeg er ikke bange for dem. Jeg kan bare ikke slås med. Fordi det er meget. Der kan hun ikke komme zombie queen med os.
Jeg kan godt tåle alle andre mobs, bare ikke zombier. Og det er fuldstændig fucked. I går grisebase. Nu vil jeg virkelig være nederen, og så på 3 bundmil på 3. Smadrer det. Vel. Men jeg driver et får. Okay, der er en ny inde på. Skal vi smadre? Der er 2. Nej, der er en. Mini 14 110. Jeg dræbte dem begge 2. What? What are you doing? For. Ja. Hej. Så man kan se her, hvis jeg skriver hej, så står der You have banned for chatten. Og jeg har stadig ikke fattet hvorfor. Nej, og I kan også se, hvad vores faction hedder. Prøv at se, hvad den hedder. Den hedder spær. Og I må Fedt, ikke... mand, spær. Hey, Laura! Godt. Nu kan I så se, at jeg står helt stille og sådan noget. Hey, ham der, han tilbage til mig. Den er Frederik, han er stærk. Han. Ja. Hvad hedder han? Er det ham der? Ja, det er ham der, han er stærk. Han har fuldt de armer, fuldt de andre hele. Okay. Men mindre han er været død. Og så lidt videre indirekte, fordi han vidste, nej, nu kan jeg ikke få et kædet. Og derfor kunne jeg se, hvorfor det er, at Laura, hun ikke vil have, hvis der er nærheden af zombier. Ja, det skulle... jamen, jeg nåede ikke rigtig at advare, inden jeg begyndte at slå. Ja, det skulle du have gjort. Ja, den var lige over ved dig, Laura. Hvis jeg ikke havde gjort det, så jeg ikke dækket din røv, så du slået i Nu er røven. Laura joiner Lad igen. være med at sige det der. Der er kun 50 sekunder tilbage af videoen. Ej, ew. Ah! Frederik, stop it. Jamen, jeg mistede også selv liv. Stop det. Jeg er ked af at sige, at der er 30 sekunder tilbage, så er videoen slut. No. Jeg har fået et skelet. Vi kan bare filme episode 2 og samtidig, episode 3 samtidig, fordi jeg har stadig harddisk, der har 500 GB på. Nå, så siger vi farvel og Hvem stop. er dit fucking skelet? Okay. Jeg kommer, Laura, jeg kommer. Nej, det er et skelet. Åh, gris! Jeg dræber grisene. Nej. Jeg har firespect. Nå, I hørte tiden. Farvel, YouTube. Farvel YouTube. Tak fordi I ser med i episode 2 af Server Survival. Hej hej. Og er der